Shit, mand. Det blev sygt sent i går aftes, så jeg lige stod op. Anton. Anton, hvorfor fuck har jeg sovet herinde? Jeg er ikke med på mit værelse, mand. Albert. Hvorfor har jeg sovet herinde? Så ved jeg sgu da ikke. Nå, luksusnok. Kunne du bare sovet herinde ved den dyre plads, mand? Du ligger ret godt i den her seng, ikke? Kan man lige teste den? Okay, test den, Anton. Så skal vi lade kung fu i sengen, hvis vi skal teste den, Albert. Nej, Anton. Fy, nej. Hvor er min kung fu partner, Abel? Hvad? Hvor er Malik? Hvor er min partner in crime? Det ved jeg ikke. Find ham til mig. Kan jeg finde ham? Han skal herop til mig. Der er i hvert fald gang inden vi lige står op. Vi ved ikke, hvor Malik er, men man aner aldrig, hvor han er. Han er bare væk, sådan alive. Skide, Abel. Skal du skide? Ja. Skal du skide? Nej. Hvad så, Kræl? Godmorgen. Godmorgen. Fuck, du er blevet endnu mere rød, Rask. Ej, jeg har også ligget nede, ikke? Vi har et problem. Nej, uordentligt. Hvad så, Viggo, mand? 3, 2, 1, fest! Musik, kom så. Kom nu, Rasmus. Hvordan danser du? Kom så. Ej, bror, jeg er lige vågnet. Jeg kan ikke det der. Men Kræl. Jeg vågnede op på Antons værelse. Det... Kan du huske, hvad der skete i går? Lidt, det er lidt ulækkert. Nå, altså, Malik plejer at sove herinde jo. Malik. Har I set Malik? Sidste så var han i poolen. Hvad? Sidste så var han bare i poolen. Jamen, var det ikke i går? Det var i går jo. Det var i går aftes. Jeg ved ikke, om han stadig ligger der. Nå, nu gutter, prøv at høre. Nu står vi op. Der er gang i den. Skal I lige sænke min terrasse? Jeg har her, dreng. Og du har lige så luksusværelse, Krille. Jeg har også eget badeværelse og walk-in closet. Kom, kigger man derhen først. Der har jeg min seng. Alle mine ting, der står der. Trykker man på den her knap. Så har vi walk-in closet. Så har vi tøj. Prøv at, det her, det er faktisk sindssygt. Krille, han har de sygeste sokker i hele verden. Kig, hvor sindssygt de er. Hashtag ikke reklame, Krille er ikke reklame. Fortsætter man ud igennem skabet. Det er ligesom Narnia, som Krille på. Vi har simpelthen ikke tid til det der. Vi skal finde Malik. Malik er styr på planen. Vi skal til Palma i dag og ind og spise og gang i den. Ja. Fuck, luksus. Jo, det er i dag. Hvor mange grader tror I, det er i dag? I går var det 38 grader. Malik. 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 Hvad er du derinde? Ja, jeg tror jeg. Malik. Seriøst, vi kan ikke finde ham nogen steder. Hvis I ikke kender Malik, så ser han sådan her ud. Han er let at genkende, fordi han gør altid dyrt tøj. Han er skide rig. Hvor har du det der billede fra? Jonas? Ja? Har du set Malik? Nej, jeg så ham i går på dansen. Men Albert, jeg kunne seriøst rydde op. Altså, der er en af dem, der skal gøre det, ikke? Ja, ja. Det er der gør det. Godmorgen, gutterne! Buenos dias! Prøv at høre, de var så vilde med dig i vloggen i går. Kan du ikke sige noget sjovt på spansk nu? Alberto es un puto. Ja. Nej. Hvordan kan du hjælpe lige at rydde op? Hallo, hjælp lige Jonas med at rydde op. Sådan går hele tiden. Nanda sa spanion der den din der. Så siger du sådan her. Casera, cotorra, patara, cotorra, patara. Hallo Victor. Hvad er det du står og laver? Jeg laver en æggekage, men det ser ud til strømmen er gået igen. Så... Victor, må jeg spørge mig ting? Ja. Kom her. Vi laver lige en hurtig Q&A med dig på 30 sekunder, og du skal svare. Er du klar til det? Har du mange søskende? En, eller ja. Har du solbriller på? Ja. Har du en mor? Ja. Hvor gammel er du? Ja-hatten. Victor, han har simpelthen fået ja-hatten på i dag, så han må kun sige ja hele dagen. Ja. Så hvis vi siger, hey Victor, du skal give os 1 million, hvad siger du så? Nej. Vi er nødt til at finde Malik. Jeg ved ikke, hvor han er. Udenfor, indenfor. Har du set Malik? Han var ude i poolen før, tror jeg, eller sådan noget. Han var i hvert fald, han lå ude og svømme rundt derude. Er han ude i poolen? Jeg håber, at det ikke han stadig er. Er han ude? Er han udenfor? Ja, det er lige hvad. Sejr, har du set Malik? Der. Ej, gutter, han ligger der. Gutter, gå lige derovre. Gutter, Fernandes! Forbi, Fernandes! Malik! Malik, tag ham! Han er der, skal du herover! Kom nu og hjælp ham op! Få ham fucking op, mand! Tag ham, kom nu! Gør noget! Malik! Anton! Hvad er det, der sker? Mand, hvad sker der? Malik, hvad fuck har du lavet, mand? Hvorfor er der ikke nogen af jer, der hedder? Hvorfor ligger du ikke op hos mig og putter, hva'? Dig, der skal komme og hive mig op af vandet! Prøv, jeg kan ikke tage det! Altså, prøv at høre, Malik har ligget i poolen, mand! Så kan du sgu da ikke stå og blive sur! Ja, jeg skulle have ligget deroppe alene! Fuck, Malik! Hvorfor har du ikke sagt noget til os andre, mand? Poolen med hovedet under vandet! Åh, Malik, så har jeg bare så kigget på dig! Altså, jeg er jo for at hygge lidt, og så lige pludselig få med ind i kanten eller et eller andet! Helt, men hvad er det også sej, jeg laver, mand? Sej, hvad er det, du laver? Hvorfor siger du ikke til os, han er nede i poolen? Jeg troede, Victor ville gøre det. Det er dig, der står og kigger på ham. Så må du sgu da lige gå og tage ham, hvis han ligger dernede, mand! Ja. 5 minutter mere! Han har ikke været her nu. Ærligt. Han er faktisk lige ved at være død. Lå, jeg bare havde det sjovt, altså. Jeg løb med munden nede i vandet. Med munden nede i vandet? Ja, det er det, små børn gør. Er du okay, Mimik? Det var fandme ubehageligt, det der. Men det var en vild oplevelse, faktisk. Havde Victor reddet ham? Ja. Nej, jeg redder ham. Victor har ja-hatten på i dag, Sara. Jesus findes. Han er 51, og han elsker at gamble. Det er Victor, der har ja-hatten på i dag, så det er kun ham, der må sige ja. Nej. Ja. Nej. Nej. Vil du gerne have den der? Albert! Hvad sker der, mand? Hvor mange bier, der var nede i poolen? Det er simpelthen så ulykket. Fy for satan! Ej, folk, hvad sker der? Skal jeg forvirre dig? Hvad sker der? Ja, du tør simpelthen at hoppe i poolen igen? Ja, Sejr, han holder øje med mig. Jeg har lukket for ham. Sejr, han har sagt, at han er min tjener hele dagen. Du kan se. Hallo, Sejr, så passer du på nu, fordi det var ved at gå roligt galt før. Ej, han lejede bare før. Han lejede ikke bare før. Du var nødt til at give ham mund til mund, og så er vi enige om, det ikke sker igen. Stopper du med din Game of Thrones? Sej, lad os lige høre melodien. Na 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 na. Han passer på.
på mig nu. Pas på mig nu. Jeg lover, jeg passer på dig. Fuck, mand. Atan, den blev våd. Jeg må godt, fordi jeg er sød. Men det er dejligt, vi hygger her i poolen. Følg legenden på Snapchat. Jo. Hvad skal vi senere? Til Palma. Og til byen. Atan har været på Mallorca en gang før. To gange. Jeg har været på Kreta. Så ligger drengene bare her og soler sig. Hvad så? Skal Ninjas prøve at vlogge, eller hvad? Victor, og vi har Zac Efron, eller hvad skal jeg gøre det her? Og I skal huske at følge mig på Instagram. Jeg hedder Oliver Cardonaire på Instagram. Albert har lagt et billede ud med mig. Skal ind og tjekke det. Fuck, lader du med min her på? Gutter, jeg lader være. Vi ses! Nej, ikke på skulderne! Ikke på skulderne! Fuck med det der. Hvad så, Hans? Du gider ikke med i poolen, eller hvad? Nej, jeg har jo lige pimpet min mojito. Du er også meget våd. Hvad så, Albert? Har du set, hvad vi er i gang i herovre? Hvad laver I? Vi laver spejlæg. Vi laver spejlæg herovre? Ja, det gør vi. Vi er ved at lave et spejlæg på bordet, fordi bordet er hjernedødt varmt. Må man mærke bordet? Au. Jeg er blevet for kul til at stille. Har du ikke noget stille, måske? Ja. Tror I, der sker noget ved det? Ja. Der kommer ikke til at ske noget. Jo, giv det tid, giv det tid. Du ser, hvem det er. Hånden på den længst. 3, 2, 1, nu! Shit. Og så er jeg sindssyg. Det her, ikke? Det kan godt være, at det ligner en dårlig idé udenbart. Prøv at tage et stykke tid og sådan noget. Gourmetæggene, de er langtidsstegt, sådan 2 timer. Det er faktisk sådan her, de laver det på de dyre restauranter. Ja, det. Som I kan se på det hele, så er det uendelig varmt i dag. Det er så varmt. Altså, man kan slet ikke holde det ud. Overhovedet ikke. Det kan jeg fælde dem, jeg også. Hvad så, Ninjas? Nej, men det var det, der skete. Du skal ned og have en pizza, Albert. Hvad? Du skal ned og have en pizza. Hvorfor? Vi kan sgu da ikke leve af det skide spejlæg, I har lavet nede på bordet, jo. Men skulle vi ikke til Palma og have mad og sådan noget? Det er i aften. Nu skal du ned og have en pizza sammen med de andre. Vi har bestilt 10 pizzaer. Altså, hvorfor skal jeg hente det? Du har ikke lavet en skid i det her hus. Går du ned og hente de pizzaer? Bare 2 kilometer, Albert. Der er kun 40 grader i dag, så det... Så skal jeg have en eller anden med. Jamen, jeg går ikke med. Hey, gutter. Der er nogen, der skal ned og hente pizza nu. Victor! Ja. Kom her. Hvad siger du til, at jeg går med ned og hente pizza? Så får du et stykke pizza af mig. Nej, bro, på det. Og hvis du tager med, så får du et stykke af min. Så længe det er din pizza, så vil jeg gerne. Bro. Det er 2 kilometer eller sådan noget. Fuck det, mand. Jeg får gratis pizza. Nej, du får et stykke af min pizza. Ja, det er fint, kun. Okay. Så smutter vi, drenge. Godt. Husk lige, hils Pete, ikke? Hils hvem? Pete. Hvem er Pete? Det er Pete. Det er ham, der laver pizzaerne. Hvor kender du ham fra, Hansen? Nå, okay. Hvad skal du have for pizza, Jonas? Dolchboller. Jeg skal have en anchovies pizza. Der er totalt kaos, men vi finder nogle pizzaer. Vi ses. Godt til at varme, bro. I fucking dør. Tror du, vi dør, Oscar? Det er derfor, vi fik dig til. Hvis vi ikke overlever, så skal I bare videre ud. Min yndlingspizza er med salat. Går du op her, så kommer jeg op for hende, så skal I til det ud på den her vej. God tur, gutter. I skal nok klare den, ikke? Tak. Og I må passe godt på jer selv. Og lad være med at dø, ja. Ses. Vi ses. Og mig og Victor, vi har virkelig fået udstyr på, sådan, så vi klarer varmen. Sindssygt. Vi har håndklæder. Hvor? Skal du med, Rask? Ja, jeg skal med. Hvor skal vi hen? Rask, er du sikker på, at vi kan klare det? Du har ikke lige så meget Victor udstyr. Kan du klare det, Rask? Det kan godt være, at vi dør på den her tur. Fordi det er varmt, så skal man have mere tøj på. Ja, logic. Det er jo ligesom, de gør i Indien og sådan noget, når de går der i Sahara. Det er derfor, vi gør det. Hundene gør os. Jeg skal passe på, der dræber hunden herude, mand. Oh yeah. Og du kommer til at dø, Rask, helt seriøst. Altså, for vand til os selv. Nej. Vi må ikke få mit, nemlig. Deler sgu da det der vand. Nej, så kan vi sgu da ikke overleve, mand. Pænt. Gutter, det er bare den her vej, vi skal fortsætte nedad. 2 kilometer. Det bliver fucking hårdt, det her. Det bliver fucking hårdt. Åh, jeg sveder allerede. Det er fordi, du har så meget tøj på. Nej, det gør det i Sahara-ørkenen, mand. Dårlig meddelelse. Hvad? For GPS'en virker ikke. Pizzeria? Pizza. Si. Det spørger jeg, no? Hallo, jeg har noget, der kan opmuntre os. Vil appelsiner gerne være juice, eller bliver de presset til det? Ej, hold nu kæft, Rask. Hvor fucking griner den, mand. Den her vand, så elsker de mig. Kan vi ikke lige få lidt af den vand der? Ja. Jo, nu. Vi skal have vand. Vi tager ham, vi skal have vand. Kom der, vi skal have vand. Giv os den fucking vand, mand. Det er mit vand. Okay. Du ved ikke, hvor meget vi okay. Sveder. Okay, så er noget vand. Ah. Victor, kan du godt lide at drikke tis? Nej. Victor, du skal sige ja. Du skal sige ja. Der er en til, der har mistet noget vand. I krigen. Det er også derfor, der er en kirkegård lige her, fordi folk de dør altid lige her. Så dør du først, Rask. Hvad? Gutter, jeg har fundet skiltet. Ved hvad det betyder? Stop. Tag en pause. Godt klaret, gutter. High five. Tak, skilt. Skiltet er bare fantastisk. Det var godt, de satte stopskilt her. Ellers så tror jeg ikke, jeg havde klaret. Lad os gå videre. Det vi ser her, det er en død kat, som døde i kampen mod pizzaen. Det er noget, der er kendt. Jeg tror også, at den er i live. Okay, den var i live. Ja! Yeah! Vi når det, mand! Yes! Og prøv at se de andre. De ligger bare i poolen derhjemme. Nej, vil du gøre det her? Hvad gik vi med til? Så er vi der. Vi får nogle lidt vandre, yes! Ja, det... Så fandt vi det, så er der pizza. Hola. Hola. Vi skal bære alle pizzaerne i hånden. Alle pizzaerne.
er jo sindssygt varmt. Nu skal vi hele vejen tilbage igen. Åh, nu skal vi gå. Og nu har vi 10 pizzaer i hånden. Jeg gerne drikke penge. Jeg gerne drikke penge. For you. Thank you. Gratis. High five, high five. Thank you. Hallo. Hallo. Tak for pizzaerne. Thank you. Thank you. Thank you. Prøv at se, hvad vi fik ud af, at jeg gerne drikke penge. Det er en pizzaskære. Skal vi gå hele vejen tilbage med pizzaer? Løb. Løb, rask. Gutterne har bare blivet glade for alle de pizzaer. Har du ret? Ja. Det er jo kun til Malik. Er pizza? Ej, hold da kæft. Er det kun Malik, der har bestilt? Ja. Nej, det er til os alle sammen. Nej. Jeg lovede jo også dig, Victor, at du kunne få et lille stykke. Tak, Albert. Du er bare så gavmild. Luksus. Hallo, Albert. Hvad så? Hvad er der i vejen? Ikke noget. Hvad mener du? Der er asfalt i vejen. Hold nu kæft, rask. Er det sjov, ham der? Shit, det er hårdt. Velfortjent pause, kan man sige. Og pas på, der kommer en bil. Bare ned den her vej i en kilometer. Har du nøgle? Så er der pizza til sejr. Det er seriøst de bedste mennesker, jeg kender. Det skal giv os lige en takketale, sejr. Sejr, kom nu. Ros os. Okay, for helvede. Albert, ikke? Ja. Du er smuk, du er talentfuld, du synger som en fucking engel. Hver eneste gang, der er du åbner bunden, mand. Tak for det, sejr. Jeg skal tage de her pizzaer. Nej. Sejr, kom lige med dem, mand. Gutter, er jeg glad for, at vi har endet pizza? Velkommen. Er det godt, Mandes? Det er rigtig godt, ja. Anton, vi snakker med din ven, Pets. Gjorde du? Han var bare glad. Gas pizza, gas high five. Han sagde ikke, at I skulle med ud bag i og gøre det der. Nej. Fuck, mand. Så det er kun mig, der har gjort det, eller hvad? Det ved jeg ikke. Du var ikke selv... Ej, fuck. Gutter, jeg synes lige alt sammen, vi klapper af Victor, mig og Rask. Hvad var det en god gulvtur, Albert? Det var fucking hårdt, mand. Hvorfor var det også der skulle have en pizza, mand? Fuck ja. Hov, hov. Du har ikke lavet en skid i det her hus. Selvfølgelig var det dig, der skulle have en pizza. Hallo, så gør du det næste gang, Kredi. Hallo, vi ved ikke, om det er en hjemløs hund. Rigtig ikke. Så er der mænd, der arbejder. Hola, burrito. Det er en kamphund. Prøv at se mit tøj, mand. Jeg ligner en, der har en kamphund. Okay, Anton. Nu er vi simpelthen på vej til Palma, men jeg lægger simpelthen kameraet nu, fordi vi gider ikke have jer med. Fordi at vi skal ud og drikke lidt og møde nogle lækre chica-chicas. Vi vil rigtig gerne have med. Vi kan simpelthen ikke have med. Vi elsker hele vores hjerte, ikke? Så du skal hjem og læse Game of Thrones. Hvorfor skal du med? Jamen, brunda. Men vi slutter simpelthen vloggen nu. Husk at gå ind og stemme på Albert, som hvad for en vlog slutter? Vlog. Gutterne er en smule fulde, så det går lidt amok. Jeg tager med en anden dag i Palma, hvor vi også kommer til Palma en anden dag også, gør vi ikke? Så fuld er vi slet ikke. Hallo Malik, vi kommer til Palma en anden dag også, ikke? Jo, det regner jeg stærkt med. Husk at smide et kæmpe stor like, vi hygger os i dag. Men nu skal vi ud og give den gas. Vi ses, vloggen! Vi ses i næste vlog. Adios, Anna.